nogle helt nye engle. Det er næsten min barndomsengle, jeg har designet her. Nu er det godt nok i kvilling. Dengang klippede vi dem i papir. Er de ikke blevet fine? De spiller på trompet. De her engle, dem kan I se i dette lille hæfte. Der er både kommet nogle englestjerner her. Det er en god idé at starte med dem. De er med i, og dem kan man lave, også hvis man er nybegynder. Og det næste, man så skal tage at gå i gang med, det er den lille engel. Jeg er blevet rigtig, rigtig glad for den. Jeg håber, de kan flyve og bringe en masse julestemning rundt omkring i træer og i juletræet og i vinduer. Skal vi lige kigge lidt, hvad der ellers er i. Der er nogle templates, som I simpelthen kan klippe ud og komme i pose. Og så er I klar til, det hele ligger her en til en. Hvis du er ny, så start med de her fine stjerner. Jeg kan også lige vise jer det værktøj, vi bruger. Skal I bare se her. For at lave de super fine krøller i deres frisyrer, så bruger vi den her super fine pen. Og dem har vi altså også brugt hernede. Og lige sådan her. Pas godt på, når I bruger den. Man skal være lidt forsigtig, men det bliver så flot. Og saks skal I selvfølgelig også bruge. Og det er rigtig vigtigt at bruge fine pen. Hvis I allerede har den røde pen, så kan I altså ikke bruge den. Kam. Så kan I altså ikke bruge den. I er nødt til at bruge den her sorte, fordi der er mange flere. Der er dobbelt så mange tænder på. Og så lærer I også at lave de her penne til de små bitte hoveder og til glorien. Og dem kan I lave med de røde penne. Det er en rigtig smart måde at lave ringe på. Og I lærer at lave en lidt større her til det store glorie og til ansigtet. Nu kommer der lige et par videoer, hvor Hanne viser jer, hvordan I bruger pennene til ringene. Og så viser hun også til, hvordan man kan lave håret her. Det er så smart lavet. Det hele er også vist i hæftet. Rigtig god fornøjelse.